Allerede dagen efter, at vi havde forladt Jonai, fortsatte vi til det næste mål. Den mand, som det lokale politi havde sat til at hjælpe os og samtidig bevogte os, syntes vi skulle se, hvordan et bryllup foregik i hans landsby. Altså kørte vi fra Prizren op i bjergene til området Gora, et vidunderligt skønt område på nordsiden af Shar-Planina. Vi slog lejr oven for Vranište, nede i landsbyen, hvor brylluppet i fuld gang. Vi blev snart klar over, at goranerne ikke var albanere, for deres sprog var slavisk. Rent sprogligt var det en stor fordel, at jeg kunne gøre mig forståelig med serbisk. Om aftenen besøgte vi brudgommens hjem, hvor vi alle for første gang oplevede en goransk nibet. Vi sad tæt sammen i et mindre rum, hvor 2 musikere afspillede en lang række melodier på deres oboer. Dette instrument har flere navne, for eksempel Zurna, Zurle, Zule. I Gora kaldes den Svirla. En af musikerne havde sin lille søn med, Rafet, som sad fra begyndelsen til slutningen ved sin fars fødder med lyden direkte ind i ørerne. Søndag var bryllupets højdepunkt. Musikerne gik fra hus til hus og kaldte bryllupsgæsterne sammen, indtil de havde samlet det optog, der skulle hente bruden. I spidsen red brudgommens far med sin lille sønnesøn. Langsomt, uendelig langsomt, drog optoget gennem gaderne, for til sidst at standse foran brudens hus. Her gav mændene sig til at danse, mens de ventede på, at bruden skulle komme ud. Det var en hel suite af danse med forskellige fatninger og i forskellige rytmer. Suiten kaldes Kalajoina efter den første dans i rækken. Oprindelig en sværdans. Nu kom bruden ud på en hvid hest, ført af sine brødre og med en udsmykket parasol over hovedet. Selvom hendes nye hjem lå næsten lige om hjørnet, drog brudetoget rundt om hele landsbyen. Det varede 2 timer. Da bruden var afleveret, vandrede mændene ud af byen til fælleden for at overvære de traditionelle sportslege, løb, spring og brydning. Musikerne skildrede kampens udvikling i deres musik. Da kampene hen under aftenen var forbi, gik optoget tilbage til landsbyen. Så tog vi afsked med musikerne
og vi nåede at optage nogle pigesange, hvis tekst jeg næsten kunne notere på stedet. Jeg følte, at Gora ville få en særlig betydning for mit fremtidige arbejde. Goras nærmeste nabo er det albansk befolkede område Opoj, hvor politiledsager havde planlagt, at vi skulle besøge en landsby der. Så vi kørte med livet i hænderne ned fra Vranište og kom i god behold til den albanske landsby Belobrod. Men vi skulle straks videre til Brodosavce, som ligger en halv til en hel times gang fra Belobrod. Det var umuligt at køre, så vi vandrede, behængt med diverse apparater, over en fugtig, men yndig eng med majsmarker, fåreflokke og kilder. Indimellem ekskursionerne var vi travlt beskæftiget med at registrere og kopiere båndoptagelserne. Prisren havde hidtil været vort centrum af musikere. I nogle områder medvirker sigøjnermusikere med store trommer og oboer. De spiller til optog, dans og brydekampe, og oboerne underholder desuden med lyttemusik, instrumentalmusikken og musikernes liv. Jeg traf endnu igen den lille dreng, der i Vranište havde siddet ved sin fars fødder og lyttet til hans musik. Denne gang så...